battles og varme challenges. Vi har samlet 7 vilde YouTubere for at finde ud af, hvem af dem, der er bedst til Fortnite. Nu har I endelig muligheden for at være deltagere i jeres helt eget Ultra Gaming Show. Findes der overhovedet nogen her blandt publikum, der kan gøre det bedre end Sigge og Maria? Det finder vi ud af nu. Velkommen til Ultra Gaming Live. Lav noget larm for vores to værter, Sigge og Maria. Okay. Vi har været så heldige at få lov til at lave endnu et show i dag. Ja, tak. Og vi har forberedt en masse legendariske Ultra Gaming Challenges, som vi skal bruge jer til at klare. Ja, fordi i dag, så bliver det ultimative Sigge versus Maria battle. Og til jer, der var her i går, der endte det jo uafgjort. Var der nogen, der så mit tyggegummispyt? Det var godt, men i dag kan jeg love jer for, det kommer ikke til at blive uafgjort. Vi skal finde en vinder. Men det første, vi skal lige gøre, det er, at vi skal dele salen op i 2, fordi vi skal jo have et hold til dig, og vi skal have et hold til mig. Så derfor, for at midten, er det sådan lidt nogenlunde her, ikke også? Så det herovre, det kommer til at være udholdet. Ja? Ja, men det her, det er et hold fra Maria. Ja, tak. Det kan vi godt gøre bedre. Vi kommer til at vinde herovre, ikke også? Nej, lad mig lige høre. Er I klar? Godt. Men Sigge, vi skal jo lige huske at sige noget, fordi vi spiller jo om noget. Ja, det gør vi. Det er jo sådan, at vi har sådan